Og vores mål hedder jo, at I skal opnå kendskab til brugen af forumspil i praksis, og at I skal opnå en forståelse af, hvad forumspil kan bruges til i folkeskolen. Og hvorfor har vi valgt det emne? Det har vi gjort ud fra, at det skal være en konflikt, der er nærværende. Vi kan ikke have at gøre med en konflikt, der hedder fred på jorden. Eller det skal være noget, som vi kan relatere til, som vi omgiver os med. Lige nu det er en individuel opgave, og nu står der på papir, det må også gerne være på computeren, bare så I har det gemt til senere. Skriv minimum 1 fordel og 1 ulempe ved brugen af forumspil i folkeskolen. Har I fået skrevet det? Så har I nogle forslag til det? Hvad det kunne være? Sandt? Jamen, det kan være trepartssamtalen, hvor det er, at praktiklærer og praktikansvarlige fra seminariet ikke er helt enige. Svært i hvert fald. Jeg synes, det var den, der var den nemmeste. Nej, altså jeg synes også, den er god. Jeg tænker bare, altså problematikken i virkeligheden, når vi kommer dertil, kan det blive svært. Hvad mindre der er nogen, der trækker sig frivilligt, så er det nu nemt nok. Men er vi landet på... Okay, så vi har taget samarbejde med praktiklærerne. man skal ikke bare tage spillet praktik på. Okay, ja, det er ikke bare noget med, at der sidder 2 sammen, eller vi er nogen, der finder sammen og har fået praktik, og så sidder der 1 tilbage, eller sådan noget. Nå, hej. Hvad har I snakket omkring praktik, og hvad vi gør næste år og så videre? Ja, det har vi. Nå. Ja, det har vi faktisk. Ja, altså det er jo sådan, at man skal være 2 og 2. Jo, men det er det, jeg tænker. Hvad gør vi med det? Altså vi har lidt snakket om, at vi faktisk rigtig gerne vil være sammen. Altså. Ja, til næste år. Nå.